I er så samlet her i dag. Hvad laver I egentlig i dag her? Jamen, der er kredsbestyrelsesmøde, hvor jeg er så næstformand for kredsen, og så er der forskellige lokalforeninger, hvor jeg også er lokalforeningsrepræsentant, og hvor vi så sidder og snakker om, hvad sker der i de forskellige. Det bliver skrevet i referatet, og så kan folk se, hvad sker der i de forskellige kommuner, og så kan de tiltage de aktiviteter, der er. Først vil jeg lige høre, om Landsforeningen Sind de stiller særlige krav til deres medarbejdere. Du mener i rådgivningerne? Ja, de stiller nogle kvalitetskrav, og de vil gerne have, at der er en professionel bemanding. Og det har vi i Hillerød, selvom vi alle sammen er grå i toppen, så har vi en lang erfaring og en professionel uddannelse til at arbejde med mennesker. Hvordan er I typisk uddannet? For at begynde med mig selv, jeg er socialrådgiver og har arbejdet i psykiatri i mange årtier. En er psykiatrisk ergoterapeut. Der er et par socialpædagoger, som har arbejdet med mennesker i lange tider, og der er et par en lærer og flere andre. Alle sammen mennesker, der har lang erfaring i at arbejde med mennesker. Hvad koster det så at henvende sig til jer? Det er naturligvis gratis. Hvordan foregår en samtale i rådgivningen, kunne jeg tænke mig at høre? Vi er altid 2 på vagt, fordi vi har telefon og personlig henvendelse. Og folk kan komme fra gaden. Og noget af det vigtigste, jeg synes, man skal holde fast i, det er, at al rådgivning er anonym. Og det er en stor lettelse for mange mennesker, fordi vi alle vejen i systemerne starter med at være dit CPR-nummer. Det er vi fuldstændig ligeglade med. Er der så henvendelser, der typisk ligner hinanden? Mennesker er meget forskellige, og de ting, vi oplever, hvis vi er psykisk syge eller pårørende til psykisk syge, er også forskellige. Men de seneste år har der været en virkelig stor tendens til, at mennesker, hvad enten det rammer dem selv at være psykisk syg, eller det er deres pårørende, at de kører fast i systemerne. At man i forvaltningerne ledes fra den ene dør til den anden dør til den tredje dør. Og hvis jeg for eksempel sidder med et ungt menneske midt i 20'erne, der synes jeg, at alting ligesom er kørt fast, og jeg så foreslår den pågældende at bede om aktindsigt, så er det ikke sjældent, at der måske har været 8 forskellige sagsbehandlere ind over det menneske, der i forvejen har det rigtig svært ved at skulle tale med folk. Og det er synd. Flemming, hvad sker der i Sind i Hillerød? Jamen, vi har blandt andet åben mandag fra 15 til 21, hvor der er mulighed for spisning kl. 18 til 30 kroner. Og så er der også åben onsdag, også fra 15 til 21, hvor også er mulighed for spisning kl. 18. Og så er der åben om fredagen fra omkring kl. 1 til cirka kl. 3. Og der kan man så komme og hygge sig og sidde og snakke og være ude i haven. Og så en gang om året, der har vi en sommerferie, og i år går den til Forborg. Så der sker nogle forskellige ting i huset, som det er et pænt størrelse hus, vi har nede på Minersvej i Hillerød. Har I mange brugere? Ja, der er en 40-50 stykker i hvert fald. Ja. Til spisning er der i hvert fald et sted mellem 10 og 20 om mandag og onsdag. Ikke? Så jeg synes, det går godt, og der er fuld aktivitet, og folk kommer fra forskellige steder og spiser hos os. Hvordan går det egentlig i Helsingør med Sind? Det går fint. Vi har været der fra 1979, og jeg har faktisk været med fra 80. Og vi startede med meget beskedne lokaler, og nu er vi ude på Hestens Bakke i en kælder, høj kælder med egne lokaler. Vi søger også puffmidler og paragraf 18. Hos os der er vi lidt anderledes. Vi laver ikke så mange kulturelle arrangementer. Det er mere socialt samvær, for det tror jeg er meget vigtigt for brugerne. Vi har en meget flad struktur, og brugerne er med på vagter. Ikke? Vi er helt uden. Vi er ikke. Der er ingen kommunale. Nej. Har I mange brugere? Altså medlemmer har vi jo mange af, men det kniver jo lidt med, at folk kommer. Jeg tror, at vi er noget med 15. Der er sådan i snit, når vi laver arrangementer og møder op. Og
Og så dukker folk bare op efter behov. Er der nogle særlige problemer, som I kæmper med? Nej, det vil jeg ikke sige. Nej. Nej, for vi har jo været tidligt ude med at søge tilskud til vores projekter, ikke? Så I har rigeligt med penge? Nej, man får jo aldrig nok, vel? Nej. Har folk svært ved at henvende sig til jer? Er det svært at... Det er en stor overvindelse at bede om hjælp. Det er det for alle mennesker. Så jeg synes, det er rigtig flot, at de mennesker, der når til, at de tør bede om hjælp. Og hvad er så resultatet af det her? Hvordan bliver de hjulpet? Ja, det kan jeg jo ikke sådan måle, men jeg kan sige, personligt oplever jeg, efter en måske lang telefonsamtale, at et menneske i den anden ende siger, det var godt at tale med dig, jeg synes, jeg kan se lys forude nu. Det er den største belønning, man kan få. Men jeg kan ikke give dig nogen statistik på det, for vi følger jo naturligvis ikke anonyme henvendelser op. Nej. Du sidder med en bog her, som du godt vil lave lidt reklame for. Ja, det vil jeg. Og den er rørende billig. Den koster 100 kroner. Det er en håndbog for psykiatribrugere og deres pårørende. Og den er skrevet af en professor, Dr. Jur, og hendes ægtefælle Knud Christensen, og han er landsformand for SIND. Og den kommer en gang om året, og det er et fantastisk opslagsværk, hvor man kan finde svar på stort set alt, hvad man har brug for at vide omkring, hvordan man som pårørende eller som psykisk syg kan finde vej i systemerne. Ja, er der mere, du egentlig har lyst til at fortælle os? Ja, det er noget meget generelt og måske også politisk, ikke partipolitisk. Men de senere år, skal vi sige de sidste 10-11 år, der er psykiatrien på landsplan blevet underforsynet med penge. Og det er gået så voldsomt ud over mennesker. Det er meget, meget smartere at have en kræft eller en hofte. I psykiatrien er ord redskabet det vigtigste arbejdsredskab. Og ord koster penge, fordi det koster mennesker. Jeg håber, at der kommer bedring på det område. Ja. Er det ikke sådan, at I sidder og lægger taktik på, hvad der skal ske fremover eller noget? Jo, men altså, vi har for eksempel, altså det kan jeg også nævne, at Hillerød allerede har frivillige. Der er jo frivillige året her i 2011, og der har vi forskellige arrangementer, vi gerne vil, så vi kan skaffe flere frivillige til både kredsen og til lokalforeningerne rundt i Nordsjællandskredsen. Så jeg synes, at vi har gjort meget, og det er spændende at være med i. Har du også den erfaring, at folk de var måske lidt bange for at komme og være med hos jer eller få rådgivning? Jeg synes, det er vigtigt, at folk kommer ud med det. De må ikke brænde ind med det. Det er vigtigt, at de kommer og fortæller, hvordan de har det. Og der er utroligt vigtigt, at vi har den rådgivning 2 gange om ugen, som der er i Stenhuset i Hillerød. Hvor både almindelige sindslidende, men også deres pårørende også, og kan komme og få hjælp. Fordi der er stor brug for hjælp, så ikke man sidder alene med det. Fordi man er ikke alene om det her. Der er nogle andre, der også har prøvet det. Noget, der minder om det, eller vil gerne høre, hvordan det er. Så derfor er det et utroligt vigtigt tilbud.